Og så er det ellers bare et spørgsmål om at komme ud til maj måned. Ja, ja, vi må se, om vi kan nå det. Jeg må nok indrømme, at synes, jeg begynder at kan mærke varmen lidt. Men lad os se, om det hele ikke flasker sig. Og man kan sige, ellers bliver der ikke noget med at deltage i nogle konkurrencer i år. Jo, altså, det er jo hele DM-serien, du kan køre med. Altså, det er jo klart, hvis du sætter DM-stævner til, så... Så bliver det svært at samle point nok. Ja, det er nok. Altså, vi skal heller ikke... Helt ærligt, vi kommer ikke... Vi kommer sgu ikke til at vinde noget som helst her den første år. Det bliver ren justering og bøvl og besvær at få det hele til at du. Ja. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Det skulle i hvert fald undre, om det går lige så godt med den, som det gjorde med den lille. Altså man kan sige, at det eneste, vi har egentlig har bøvlet lidt med, er den lille. Det er egentlig bare indstilling af karburator, og så hjulhastighed. Vi har tumlet lidt med, hvorfor den opførte, som den gjorde. Så, men jeg vil egentlig sige, sådan i stor træk, synes jeg ikke, at det har været sådan vildt bøvlet med den. Men med alt det, vi har lavet om på den store, så kunne jeg ikke forestille mig, at det går lige så nemt med den. I Finderup er der et familieforetagende lidt ud over det sædvanlige. Her ligger en smed- og VVS-forretning, der arbejder med meget mere end tagrender og plæneklippere. Her har nemlig Team Oil Addict hjemme. Det er et familieforetagende bestående af far og to sønner. Det var en dieselmotor fra en DAF lastbil, og så med en bagtøj fra en bus, og en gearkasse imellem, og så nogle hjul fra en stor grønhøster ud fra tørcentralen, vi fik sat sammen til at kunne ligne en traktor, og så kørte vi 25 med det. Det er jo sådan set det, der gjorde grundstenen til, at det var interessen for pulling, der var vækket. Jamen, det startede jo en del år siden med at hjælpe til inde ved min storebrors traktor. Den her startede jo med op med, at vi begyndte at renovere på den motor, der sidder her i, brætter vi den ind. Goddag, det er Dennis. Hvad så, hvordan går med tandhjul? Når de er færdige endnu, perfekt. Jamen, det kommer vi så hente. Vi går og bygger lidt traktor. Som I kan se, så er vi jo ret godt på den her efterhånden. Og så har vi sådan set bygget en minipuddel til min lillebror, så derudover en mere. Og vi har haft en sabbatsæson, og samtidig med det, så har vi gået og bygget på den her. Team Oil Addict bygger to helt nye traktorer. Den her i 2500 kilos klassen og en mindre i 950 kilos klassen. Vi følger arbejdet på værkstedet og alle de udfordringer, de møder der. Og så skal vi selvfølgelig til slut se, hvordan det går, når de kommer i konkurrence på arenaen. Nu har du ikke meget af den store traktor tilbage her på værkstedet. Nej, det kan efterhånden bare ligge i en par papkasser. Det er ramlen er sendt til maler, og alle stumperne er faktisk mere eller mindre sleven og klar til maler. Så alle løs del. Og rammen er faktisk blevet grundmalet, ja. Her i formiddag, hvor vi over at se. Ja, så en god time, der skal vi derover igen og have sat kamera op, og så have filmet den for den sidste lag maling. Så. Og så bliver den orange, ligesom ja. Den lille traktor. Det er ret fedt. Ja. Det er helt sikkert.
Men du har en masse stumper, du har arbejdet på. Ja. Er der løst en del herovre? Det eneste, vi egentlig mangler lige at få slevet, det er vores motorafskærm. Så er vi egentlig klar til, at Carsten han kan komme i gang med at smøre lidt med noget farvelade. Så det er der egentlig god imod god tid. Der har du svejset alle de her aludele? Ja, jeg får svejset alle tanke og små beslag færdige. Så. Og hvordan, når du så har svejset dem, bliver du trykprøver dem så, eller hvordan? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Går bare alle svejsene igennem visuelt. Det plejer egentlig at lykkes sådan ret godt. Hvis det ikke kan lykkes, så må vi jo reparere det. Det er egentlig sådan, jeg har lidt med det. Så jeg tror nok, det skal du. Så man fylder noget i og ser, om det... Ja, men jeg lå faktisk det helt over to gange, for at være helt sikker på, at det er, som det skal være. Men der kan du godt være sikker på, at det er 100% tæt. Det var et tidskamp. Det har egentlig været ved alle dem traktorer, vi har bygget, når det blev gjort på den måde. Så det synes jeg da selv, at det plejer at fungere. Og så nogle svejsninger er måske også nemmere at gøre tætte, end hvis du svejser i andre materialer. Altså, det er ikke så meget, jeg har arbejdet i at lave tanke, må jeg nok indrømme, men alt det, vi har lavet i aluminium, er i hvert fald lykkes, så jeg har ikke rigtig prøvet at lave noget. Altså, også i rustfri, det er egentlig også lykkes ret godt, uden at skulle gøre det flere gange. Det kan jo være, at vi bare har været heldige. Det er i hvert fald altid lykkes sådan ret godt. Ja. Uden at vi sådan har skulle arbejde helt vildt på det efterfølgende. Så har vi jo kassen med alle små beslag her, som der skal males, ikke også? Gearskift, gashåndtag og bremser og hvad det ellers hedder alle sammen. Der er jo lidt at være. Og det er lang tid siden 2500 kilos traktoren har fyldt så lidt. Ja, det er jo lang tid siden den har kunne ligge i nogle... Ikke nogen hylde i, men det er rart at være kommet så langt, hvor jeg nok er kendt. Det er virkelig skønt. Og det passer så alligevel ikke helt, at det er alt, hvad der er løsdelen til den, fordi... Og vi har en lille stak herinde ved siden af os, det har vi. Men det skal sendes til luksering. Så det eneste, vi egentlig mangler af løsdelen, der skal sendes... Hvad skal man sige, sendes afsted, det er motorskærmen, der sendes afsted til maler, og så har vi alt det, der skal til luksering. Men det til luksering, det er ikke færdig med at slive endnu. Og hvad er grunden til, at du ikke får allokseret tankene og de der ting? Det er bare rart, hvis det revner, så er det nemt at reparere. Det er allokseret, da det bliver altså lidt noget møg at svejse i, når man får det gjort. Ja. Så ser det ikke pænt ud bagefter, at du har sådan en hjørne, der du har svejst i med allokseringen. Jeg tror ikke, man kan reparere allokseringen, uden jeg er sikker. Nej. Så jeg ved heller ikke, om man kan luksere tanke. Det har jeg faktisk ikke nogen idé om. Nej. Så det er sådan set. Men det her, det er så de dele, der skal en tur til autolakere? Ja, det er så. For det bliver ikke industrilakering, det bliver en autolakering. Det bliver en autolakering. Det er industrilak, vi bruger, men autolakere, der får lov til at svinge pistolen. Så. Og det er din gode ven, Carsten. Ja, han har i hvert fald sagt ja til, så det håber han. Ja, han holder ved. Ja, det er det. Så. Ellers bliver der dårlig stemning i værkstedet næste gang, han kommer. så kan det godt være, det dårlig karma, ja. Ej, det skal nu nok gå. Hvis han ikke har lyst, så er det også helt færdigt. Så har vi jo bagskærmen til det ikke her. Jeg vil opleve færdig med at slive. Så. På indvendig og udvendig. Så. Og det er manuelt arbejde med en eccentrisk sliver. Ja, det er så. Det går der meget god tid med. Ja. Det får jo lidt riser, når man går og arbejder med det. Det kan undgås jo. Nej. Og den skal så have samme overflade som... Som den bedte, ja. Som den lille har fået. Lige præcis. På både skærm og... Og rammen, ja. Og rammen. Så det skal jo nok blive flot. Det er jeg helt sikker på. Det er jo sådan set ligesom den første store, vi byggede jo. Den lille, den er jo malet i samme farvekode som den, jo. Ja. Så det er jo sådan set... Så det er jeres signaturfarve? Ja, det kan man godt sige. Jeg synes også, det ser ret godt ud, faktisk, for helt ærligt. Det er der ikke andre, der kører med den farvekode, med den opsætning. Så. Og nu bliver jeg nødt til at holde farven, ellers så skal I have... Ja, men det er jo det. Om også. Ja, det er jo det. Men det er også være lidt ligesom at ændre sit...
Det vil være det, som ændrer navnet jo, altså ændrer farven. Det er det, folk de kender traktorerne på. Det er orange og hvid og sort. Så det vil være lidt... Det bliver en jeres signatur. Ja, det kan man næsten sige, ja. Og så har du selvfølgelig lidt flere dele end de der to papkasser her. Jo, der er jo både tænding og stomfordel og bremse og bremsekaliber og hvad det ellers hedder. Men det er jo alt det, man ikke skal gøre noget ved jo. Olierør til tanke og hvad det ellers hedder. Så... Det skal bare monteres igen. Det er jo det. Men du mangler også at få lavet ledningsnettet til den store, eller hvordan er det? Ja, det er... Jeg tror, at den sidste halvanden to måneder her, det bliver nok lidt presset. Så vi må jo se, om vi når det. Vi mangler faktisk også et aksler og tandhjul. Tandhjul er ikke blevet færdige nu nede i Holland. Så vi var dernede til det svoldestævn. Men han var blevet syg, så han har ikke fået gjort færdig. Og jeg har ikke hørt noget fra ham endnu, så det bliver lidt spændende at se, om han når for det færdigt, eller vi skulle ud og få nogle andre, der lige kan gnave en par tænder til os. Og hvad er de tandhjul, du mangler der, siger du? Det skal sidde, det er den midterste tandhjul i gearkassen, og de midterste tandhjul i navlationen ude i hjulene. Så vi kommer ikke rigtig køre nogle steder uden dem. Nej. så kan I da være sikre på, at motoren spænder af i hvert fald. Ja, det går, vi er nok af. Vi hiver nok af, så må I ikke have sådan en dag, så. Nej. Vi må se, hvad der sker. Så der er en god risiko for, at det bliver en flaskehals? Ja, det bliver nok lidt en flaske. Der bliver nok flere små flaskehalser, men det bliver nok en af dem, der får lidt svært ved at gøre noget ved selv. Så. Og der har I ikke nogen fornemmelse af, om han er... Ja, vi har ikke rigtig hørt fra ham. Jeg skal nok lige ringe til ham herinde så længe. Det vil nok være klogt. Ja, men han har lovet, han har haft færdig i februar, men det er jo ligesom over nu jo. Motorskærmen, den skal vi lige have slevet. Så er der klar her til weekenden. Og så skal vi have slevet alle løsdelene, som der står her. Så der er noget slibarbejde herinde? Ja, der er lidt navn, det må jeg nok erkende. Det er der. Og det kan du, det kan du ikke klare med en sandblæser, eller? Nej, det er de her riser, de forsvinder jo ikke. Altså, selvom du sandblæser, de forsvinder lige væk af, ja. Nej. Så det skal jeg have gnavet væk. Ja. Så det skal jeg lige have gnavet lidt i. Så har vi jo alt det, vi har til at stå her. Jeg lige prøver at trække ud, så vi lige kan se det. Det er det, vi skal have sendt til luksering. Eller i hvert fald noget af det, så... Og hvor er det de dele, de sidder henne? Jamen, det vi har her, det er jo gearkasse og bagtøjsdelen. Og det her, det er dækslet til vores navfunktioner. Ude i hjulen. Så det er primært ud til hjulene? Det er primært transmission, ja. Ja. Så det skal vi lige have gjort klar til eluxering. Og er det dele, som I har fremstillet selv, eller? Altså huset dernede, den nedenunder her, det er jo fra en Mercedes man. Altså det er jo, du har brugt både på Mercedes og man. Det er jo lort fra forrige uge af. Og det her hus, det er jo sådan noget, vi har fået lov til at stjæle design fra Gæses af. Det er sådan set deres design, til lange hus her, med lange bolde igennem. Og det er dækslerne sådan set også. Så har vi selv fået drejet, og så er de fræste. Så. Og der er navn i det hele? Ja, ja. Så. Og gearkassen der, det er mit eget design, det er en, jeg selv har tegnet. Så. Og hvor meget af det kan I så lave på jeres egen drejebænker? Der er faktisk ikke noget, der er lavet på sig i Dejenbæk. Det må jeg nok erkende. Det var ellers... den første traktor, den lavede vi faktisk rigtig mange af delen helt selv til. Men det er ligesom om, at der er timer nok i et døgn til at stå godt selv. Og også når det er sådan, at vi lavede det i stål. Altså meget af det var jo enten hus, vi valgstop eller rør, vi købte. Så der var ikke så meget drejearbejde. Når du køber sådan en klump aluminium, der er massiv, så bliver du aldrig færdig med at stå og knæve i en gammel drejebænk. Nej. Så derfor så kendte vi en, der godt vil gøre det for os. Som kunne hjælpe med lidt CNC-udstyr. Lige præcis. Ja. Så vi kan få noget tempo på. Så. Og når alt det så kommer tilbage fra alloxering og maler og... Ja, så bliver det spændende. Så skal vi til at samle jo. Og så er det jo
så er det jo ligesom juleaften. Ja, det bliver ret fedt. Det gør det. Det bliver sgu sjovt. Når man begynder at sætte det sammen, og det hele ser nyt ud. Lige præcis. Det bliver rigtig fedt. Det gør det. At det hele til at ligge i et nynge, og så bare lige så stille går og nuller med det. Det kan næsten ikke blive bedre. Så det er... Så ledningsnet og så de her tandhjul? Aksler og tandhjul, ja. Og ledningsnet. Ledningsnet, det er sådan... Det betragter en ikke som det helt store problem. Det er bare lige at kaste ud i, og så komme i gang. Men... Tiden skal nok komme til at gå, i hvert fald. Det er helt sikkert. Ja. Så. Og det er noget, du står og laver custom på stedet? Ja, det er så. Ja. Det, vi har en elektriker, der vejleder os lidt. En her Christian Stikker, der det... Når vi har et spørgsmål, så kigger han lige forbi, og så hjælper han lige med at kloge lidt i det. Og så er det ellers bare et spørgsmål om at komme ud til mig i måneden. Ja, vi må se, om vi kan nå det. Jeg må nok indrømme, at jeg synes, jeg begynder at kan mærke varmen lidt. Men lad os se, om det helt ikke flasker sig. Og man kan sige, at ellers bliver der ikke noget med at deltage i nogle konkurrencer i år. Jo, altså, det er jo hele DM-serien, du kan køre med. Altså, det er jo klart, hvis du sætter DM-stævner til, så... Så bliver det svært at samle point nok. Ja, det er nok. Altså, vi skal heller ikke helt ærligt. Vi kommer sgu ikke til at vinde noget som helst her den første år. Det bliver ren justering og bøvl og besvær at få det hele til at du. Ja. Det er slet ikke i tvivl om. Det skulle i hvert fald undre, om det går lige så godt med den, som det gjorde med den lille. Altså, man kan sige, at det eneste, vi egentlig har bøvlet lidt med, er den lille. Det er egentlig bare indstilling af karburator, og så... Og så hjulhastighed. Vi har tumlet lidt med, hvorfor den opførte, som den gjorde. Så, men jeg vil egentlig sige, sådan i store træk, synes jeg ikke, at det har været sådan en vild bøvl med den. Men med alt det, vi har lavet om på den store, så kunne jeg ikke forestille mig, at det går lige så nemt med den. Nej, fordi hele indsprøjtningssystemet og... Ja, tænding og hvad det ellers sidder. Det skulle jo være mærkeligt, helt det virker i første hukkelige. Der er sådan set slet ikke noget af det, I har prøvet at have gang i endnu. Nej, vi har aldrig prøvet at lege med sådan noget før, så det bliver ret interessant at se, om vi overhovedet kan finde ud af det jo. Så det bliver spændende. Men dagen, hvor I starter motoren op, er det noget, I kan gøre, inden at I har de sidste tandhjul i transmissionen? Ja, det kan vi godt. Vi er faktisk ikke så langt. Vi mangler at bestille en enkelt brændstofpump til metanol, siden ellers tror jeg egentlig, vi har det hele. Så er det egentlig bare lige motoren i rammen, lige træk tændrørsledningen og få lavet tændings, eller skal man sige, ledningsnettet, så er vi egentlig der, hvor vi burde kunne starte den, vil jeg sige. Så er vi ikke så langt fra. I er ikke så langt fra, som I har været? Nej, det er vi bestemt ikke så langt fra, som vi har været. Jeg må indrømme, det har været et stort projekt. Så. Men det vidste vi, inden vi gik i gang. Så. Og siden du startede med at... Samle de første rør. Det var vel det, du startede med at begynde at lave en ramme, eller? Jeg begyndte med at lave... Ja, altså, vi har lavet en masse løsdele, men altså sådan... Det, man kan sige, der, hvor det bliver formen af en traktor, det var vel sådan set december måned 18. Ja. Hvor det egentlig så begyndte at tage form af, det skulle ligne en traktor. Vi havde jo motoren, den var vi egentlig godt langt med, og... og mange af stumper til bagtøjet, altså de løse stumper, inden du begynder at svejse tingene sammen, det var jo sådan set også... en god stykke af vejen, men der er sket meget den sidste år, faktisk bare de sidste 3 måneder, der er der sket meget. Det er helt sikkert. Så december 18? Ja, det var da begyndt at lave om, ja. Sådan var det begyndt at ligne noget. Og nu er vi så i marts 2020. Ja. Nej, vi har lavet meget siden, da jeg både lavede en ekstra motor, vi har kørt med minipuller og fået den til at gøre, som den skulle. Og... Ja, altså det har ikke været rent arbejde med den store. Nej, det har jeg bestemt det. Men du har brugt mange timer. Ja, der har blivet brugt ikke mange timer. Hver eneste uge. Så der er også lige noget arbejde, der skal passes ind imellem mig, så det er jo ikke... Jeg vil sige, hvis det bare var fra december måned 2020 indtil nu, så har vi gået og langderet en del. Ja. Men der er jo nogle tusind ting, der er blevet lavet ind imellem, ja. Så... Ja, for det har jo været... Men det er jo, så snart du har fri for arbejde ude på værkstedet... Ja, så er du ude at rode. Og så har jeg da hørt fra naboerne, at lyset næsten altid er tændt, når de kommer forbi ved midnatstid. Ja,
Det kan godt blive lidt sent en gang imellem. det må jeg sgu nok erkende. Så der bliver formentlig lagt lige så mange timer i traktoren ved siden af arbejdet, som der bliver lagt? Ja, jeg tror faktisk, der går flere timer i at bygge traktoren, der går i at passe sit arbejde en gang imellem. Så mere end 37 timer oven i... Ja, det er faktisk, det tør jeg godt lægge hovedet på bloggen. Der bliver brugt mere end 37 timer på traktræk i ugen. Det er helt sikkert, fordi du har jo også weekenderne. Ja. Det kan godt blive halv langt der. Men altså igen, det er jo ikke kun den nye, vi roder. Vi roder alle mulige. Vi laver ekstra stumper og nye stumper til nye motor, eller til andre motorer. Nye motorer til, når hollanderen kommer. Der går meget god tid med, at vi skal være i gang. Vi skal have noget gjort. Ja, det får vi jo så også. Det synes jeg da. Nu skal du så snart se frugten af det. Ja, lige præcis. Vi må jo se, hvad der sker. Vi må jo håbe, at det går godt. Det er da i hvert fald håb. Ja, man har jo ikke lyst til at lige at brænde sammen på første tur. Nej, men det er jo risikoen. Det må man jo tage med, hvis det sker. Så er det nok, fordi det skæver mig lidt, hvis den gør det. Så kan det godt, så selvom vi ikke bruger store ord, så kan det godt være, at de kommer frem på den der. Ej, det kan godt være, at jeg skælder lidt ud, men det, sådan er det jo. Ja. Så. Hvad frygter du mest? Det er sgu et godt spørgsmål. Jamen, det er nok mest motoren, hvis den ikke gør, som det skal. Det vil være lidt op ad bakke, ja. Så transmission, det synes jeg da selv, vi er sådan rimelig styr på, men man ved jo aldrig. Der kan jo ske alt muligt. Så det er sådan en reel frygt, om den lige pludselig kommer med knas og lyd inden for motoren? Ja, eller der bare kommer grus med ud, når vi tager olie af. Det er lidt at være lidt skuffet over, men altså, det skal nu nok gå. Det tror jeg. Det viser. Ja, der skal nok komme et eller andet, det kan du være helt sikker på. Inden den her weekend er gået, så har du nået at bruge lidt flere timer. Ja, så er det. Så er vi også lidt andet, hvor vi skal arbejde. Det er sådan lidt vekslende, hvad vi laver, når vi er ude og montere. Det kan både være vindmøller, varmepumper og alle mulige mærker, vi går ud af i. Så skal vi over og se, om de har fået... Smurt noget farvelade på. Smurt noget orange. Ej, de har lånt vind på os, ja. Vi må hellere komme over til Svjald igen, over til samme laser. Ja, der er mange overvejelser, der skal gøres, når man bygger en helt ny traktor. Kanal Vest kommer tilbage og følger Team Oil Addicted i deres arbejde med de nye traktorer.